Højer, en lille uge som assistenttræner i FC Roskilde, ny mand på holdet i trænerstaben. Hvordan har det været at komme i gang på græs her i Roskilde? Det har været skønt at komme i gang. Første uge, mange ting. Altså, man skal lige lære at komme ind i et nyt team og lære, hvordan det fungerer og få det til at spille. 20 spillere, som er nye for mig. Spillere, der skal... Man lige skal have et hurtigt kendskab til, inden vi skal til at vælge, hvem der er, der skal være en del af den her rejse igennem anden division. Sjovt at komme i gang, men også travlt og mange ting, der lige skal på plads nu her. God start. Hvis vi lige skruer tiden tilbage til dengang, du satte din underskrift, det er jo ved at være noget tid siden efterhånden. Hvordan kunne det være, at du valgte at tage udfordringen op her i FC Roskilde? Jamen, jeg har længe haft en drøm eller en plan om at komme tilbage til seniorverdenen, hvor jeg også startede min trænergerning. Og så efter at have været 9 år i udviklingsmiljøer med unge spillere, så synes jeg også, det er meget sjovt sammen med dem, som jeg har trænet tidligere, lige pludselig at tage skridtet op i de her rækker, hvor man har nogle kendskab til nogle spillere, som dels er på vej op, men også nogle, der har bevæget sig i divisionsmiljøet i nogle år, og se, om man kan hjælpe det. Nogle af dem på vej med deres karriere, samtidig med, at vi hjælper klubben her til at komme fremad. Så det er egentlig årsagen, at prøve noget andet. Altså ikke, at jeg har været groet fast i min rolle. Jeg har været glad for mine tidligere jobs, men som jeg også lige står og siger her før, sådan, der skal også ske noget en gang imellem. Ikke? Det skal ikke bare være det samme og det samme. Og jeg glæder mig rigtig meget til at være en del af seniorfodbolden igen. Drengene er gået i gang med træningen bag dig. Hvad er det, du som træner kan komme ind og bidrage med på det her hold og i den her trænerstab, bestående af Jack og til dels Jasper Heinze? I hvert fald noget professionalisme. Som træner er en træner, der er meget fokus på den taktiske del af spillet og på samspillet imellem de enkelte spillere, sådan, så vi kan være et stærkt hold. Men også rigtig meget det mentale. At det er ikke nødvendigvis den med den bedste teknik er den, der nødvendigvis er den, der er den bedste spiller, men nogle gange er det dem, der kan holde hovedet koldt længst eller komme over nogle problemer, som er dem, der når længst, og dem, som får størst værdi for et fodboldhold. Og det er noget af det, jeg har fokus på. Fodboldspillere kan godt lide at komme med undskyldninger og brokser, når tingene ikke går godt, men jeg er den tro, at hvis vi vil påvirke det, så må vi gøre noget selv. Og vi kan ikke brokke os over dem, vi spiller mod, fordi de har samme mission, som vi har. Så det nytter ikke noget at brokse til dem eller dommerne. Hvis vi vil have noget, hvis vi vil have 3 point, så må vi skulle tage dem og gøre det selv. Og det er det, jeg kan bidrage med.